Jamen, det forstår jeg godt. Tak. Hej. De siger, du stadig har fuldmagten, mor. Beslutningen ligger hos dig. Mor. Du kan stadigvæk nå at tage den rigtige beslutning her. Prøv lige at tænke, hvad der var sket, hvis vi ikke var kommet. Jeg kan bare ikke se ham andre steder end her. Jeg har allerede mistet far. Jeg kan ikke også miste dig. Vil du have så at tænke over det?